Martin, de havde 2 af dine hoveder, dem har jeg taget med. Thank God. Ja. Martin. Da, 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 da. Hvor sådan, sagde du, bror? Hvor sagde du, der var invisibility potions? Altså, prøv at selv gå back og se, om Chromatic går direkte efter dig. Ja, hvis han går direkte efter mig lige nu, så er han, så bliver han bandet. Lol, hvor det klamt, han ved, jeg står hernede. Jamen, jeg tror, han er tracer på. Hvor er invisibility potionsene? De er nede under, hvor jeg er. Prøv tilbage til mig, Martin. Men så kan jeg ikke slå back. Hvad laver han? Kenox han er her. Jeg skal spise nu. Ja, så jeg slår back, og så slår røvet. Ja. Så jeg spiller nu. Okay, så spørger Kenox lige, hvad laver I i det midt base? Vi har raided dem. Jeg fik 2 af Martins hoveder.